Mit navn er Christina Bonde. Jeg har skrevet den her bog, der hedder Sjælevært, som er en ungdomsbog, der er udgivet på forlaget Tellerup. Sjælevært er en historie om spøgelser med masser af mystik og kærlighed. Den handler om den 16-årige pige Selina, som er raget uklar med sin bedste veninde og er blevet røvrendt af sin kæreste. Og hun har lidt anstrengt forhold til sine forældre, så hun vælger at flytte hjemmefra og få job som ung pige i huset. Og her der skal hun passe den 5-årige pige Sally, som har en søvnforstyrrelse, der hedder night terror. Selina hun har også selv lidt af night terror som barn, og det var ikke længe, før hun bliver hvirvlet ind i et overnaturligt spil med spøgelser og en masse bedrag. Hun forelsker sig i det 250 år gamle spøgelse Bastian, og hun finder ret hurtigt ud af, at den her kærlighed er ikke helt ufarlig, og samtidig så bliver hun klar over, at hun har en evne, som vil komme til at præge hendes liv for altid. Hvis du vil vide mere om Sjælevært, så kan du finde en masse om bogen på min hjemmeside christinabonde.dk. Du kan også læse om bogen på Tellerups hjemmeside.